Det er blevet mandag, og jeg er taget på tur på fjeldtur. Der er nogle markerede ruter her i Ilulissat, og jeg har taget den gule rute i dag. Den er på 2,7 km, står det hernede. Men man skal jo gå 2 km, inden man kommer frem til, hvor den starter. Så samlet så bliver den vel en 6 km eller sådan noget. Vejret, det er ikke så godt i dag. Det regner. Men det skal nu ikke afholde mig for en naturoplevelse, for prøv lige at se derude. Jeg skal lige se, om man kan se det herfra. Nej, jeg prøver lige at sætte det andet kamera på her. Derude, der ligger Isfjorden, og der er altså nogle kæmpe isbjerge. Der tager jeg ikke ud i dag, der tager jeg ud i morgen, fordi jeg håber på, at vejret bliver lidt bedre. Så har vi lige den gamle lokale kirkegård, der ligger heroppe. Den skal jeg op forbi. Hvis man vil vide lidt mere om grønlandsk begravelseskultur, så er der skrevet en rigtig god bog, der hedder Vi går gerne langt for vores døde, og den udkom for, jeg tror, en 4-5 år siden. Den beskriver sådan rimelig, hvordan det er, at man har begravet folk i det her land i mange, mange år. Så sådan en grønlandsk gravsted, det bliver aldrig sløjfet, fordi 1,5 meter nede her, der er der jo konstant permafrost. Så, og man kan kun blive begravet, og man kan ikke blive bisat. Der er ingen krematorier i Grønland. Så der er kun én vej, og det er altså en begravelse. Så ja, det her, det er den gamle kirkegård. Det kan man se, fordi at korsene her, de er noget slidt. Men de findes ældre. Man skal bare lige vide, hvor de er henne. Så er jeg ligesom på toppen af den gule rute, halvvejs vil jeg tro, og vel nok udsigtspunktet, man går ud til. Jeg prøver lige at vende kameraet, for der er godt nok flot, selv i gråvejr. Og så er der helt roligt. Det eneste, man kan høre, det er hundene inde fra Ilulissat. Så har vi Ilulissat herinde, og så har vi Diskobugten her. Og i klar vejr, så kan man altså tydeligt se Diskoøen derovre. Det kan man altså ikke rigtig i dag. Men det kunne man i går. Og så ser vi det her. Det er det, folk de rejser op for at opleve. Hold fast, det er flot. Og den kommer derindfra. Er det isbjergene? Jeg sejler lige en lille båd derude. Hvad hedder det? Klipperne her, de er ikke glatte at gå på. Når man først har dem under fødderne, så er man rimelig stabil. Men hvis man kommer ned i det der jord stiger den der, så glider ens fødder. Specielt når det er så vådt som i dag. Men bliver man på klipperne, så går det ikke helt galt. Hernede ved skorstenen, der ligger varmeværket, der slutter den gule rute. Men det her, det er sådan set også et meget godt billede af, hvordan det grønlandske vejr, det kan skifte fra slemt til værre. For der er bare blevet tåget lige pludselig. Og se derude, der har vi Diskosbugten. Og der er en masse isbjerg derude. Over bagved, der ligger Diskosøen. 50 km ude, den kan man meget tydeligt se klar vejr. Men ja, det blev ikke i dag, jeg farede vild i det grønlandske fjeld, men ja, nogle gange skal man have lov at være lidt heldig. Hvad hedder det? Klokken er 6:30 om aftenen, og jeg har hørt, der skulle ligge en rigtig god pizzabager hernede i byen, så der skal jeg ned og have min aftensmad. Vi ses i morgen.